Hej og velkommen til min videoserie omkring hvordan du skaber, opnår og ikke mindst lever det mest fantastiske og rige liv på alle områder. Mit navn er Bryd og jeg er blandt andet forfatter og foredragsholder. I dag vil jeg gerne snakke omkring det at bryde arven. Altså hvordan du kan ændre nogle ting og skabe en ny fremtid for både dig selv, men især dine kommende generationer. I sidste video snakkede jeg omkring selvbilledet og hvordan vores selvbillede blev skabt. Og lige for at repetere lidt her i den her video, så handler det jo grundlæggende om, at den måde vi ser os selv på, den opfattelse som sagt, vores selvbillede bliver skabt i de helt første barneår, fra barnet omkring et halvt til en 6-7 år. For der tager vi alt ind helt ukritisk og usensureret. Alt, hvad vi hører, hvad vi oplever, hvad vi bliver fortalt, det tager vi ind som sandheden om, hvem vi er, og hvad vi kan, og hvad vi er værd. Og det er som sagt med til at skabe det fundament, som vi bygger resten af vores liv på. For alt efter de 6-7 år, hvor hjernen begynder at sortere i, hvad der kommer ind, og kun tillader at lukke det ind, som harmonerer med det grundlæggende billede, vi har. Altså det, vi har accepteret som sandheden. Kun det får lov til at komme ind. Og det vil sige, at vi jo fra vi er 6-7 år, egentlig kun bygger på det billede, vi har fra det helt tidlige barneår. Og det vil sige, at der er jo rigtig mange voksne, der sidder med et ret så negativt selvbillede. For hvis de hele deres barndom har fået at vide, du kan ikke, og du dur ikke, og du er for lille, og du er klumpet, og nu spilder du igen, og nu falder du, og pas nu på, og det må du ikke, og lad være med at røre, og kom nu. Og, altså, det som de fleste hører i mere eller mindre grad. Og så er der selvfølgelig ekstremerne, hvor der virkelig er traumer og overgreb og svigt og misrygt. Det gør det selvfølgelig også til en stor udfordring, fordi det er jo også med til at skabe i høj grad et billede af, at jeg ikke er noget værd. Jeg er ikke værd at elske, for eksempel, hvis det er det. Men som sagt, så er det noget, der følger os resten af vores liv, medmindre vi bliver opmærksom på det og bevidst går ind og ændrer det fundament. Og hvis du virkelig skal ændre det og skabe noget nyt, så skal du altså virkelig have det hugget ned til grunden. Og hvad der ligger i vores underbevidsthed, det ligger altså rigtig godt forankret, så det kræver en opmærksomhed på, hvordan du tænker om dig selv, hvad du taler, altså hvordan du taler om dig selv, og hvordan du taler til dig selv. Alle de ting har jo betydning for, om du holder dig selv fast i den selvopfattelse, den måde du definerer dig selv på. Så du kan godt forestille dig, hvis du har fået skabt et meget negativt og dårligt billede af dig selv, hvad du kan, og ikke mindst hvad du er værd, og at du skal være på en bestemt måde for at blive elsket, så påvirker det jo dig som person, og det påvirker din måde at gå ud og møde andre mennesker på. Det påvirker ikke mindst din måde selv at være med dine børn på. Og det er det, der faktisk gør, at ting egentlig får lov til at gentage sig. For hvis du ikke har det særlig godt med dig selv, hvis du ikke er i stand til at elske dig selv, og se hvor fantastisk en person du er, og hvor unik du er, og at du har noget helt specielt og unikt, som du er den eneste i verden, der har og kan. Hvis ikke du har den tro og det billede af dig selv, så vil det påvirke som sagt din måde at være sammen med andre på, fordi man kan ikke elske andre højere, end man elsker sig selv. Så hvis du går og nærmest hader dig selv og synes, at du ikke kan noget, ikke dur til noget, og slet ikke kan finde ud af det med følelser, fordi det har du aldrig rigtig lært, så vil det uvilkårligt være det, du giver videre til dine børn. For hvis du er optaget af dine egne tanker og problematikker, traumer, du sidder virkelig fastlåst i fra din fortid, hvis det får lov til at fylde i dit liv, hvordan kan andre så få lov til at komme ind? Altså, du vil ikke lukke dem ind, ikke engang dine egne børn. Og der er det jo så netop, at desværre, at tingene jo så får lov til at gentage sig. Fordi hvis ikke du er opmærksom på det, og ikke ved,
hvilke konsekvenser det har at være sammen med sine børn på den måde. Fordi du ikke selv er opmærksom på, at det var faktisk det, der var med til at skabe dit selvbillede i sin tid, jamen så ændrer du ikke noget. Og det vil sige, at du går ud egentlig og skaber samme situation for dine børn, så når de vokser op, så vil de lide med mange af de samme tanker og problemer med selvværd og selvtillid og negativt selvbillede. Så derfor er det så utrolig vigtigt, at du får brudt den arv. Og det er aldrig for sent at bryde. Selvom dine børn er voksne, så har du stadigvæk mulighed for at få skabt et bedre forhold til dem, ved at du begynder at få et bedre forhold til dig selv og forstå, at du virkelig gjorde dit bedste. Og til alle os, der har forældre, så er det også ekstremt vigtigt, altså forældre, der lever endnu, eller det hele taget, også selvom de er døde, så er det vigtigt, at du forstår, at vores forældre, jamen de gjorde det bedste, de kunne. Og nej, det var helt sikkert ikke godt nok, fordi som forældre så laver vi alle sammen fejl. Vi kommer alle sammen til at skabe noget, som vores børn på en eller anden plan kan slæbe med sig, af noget, de skal kæmpe med, noget, som har påvirket dem. Og vi gør så som sagt selvfølgelig vores bedste. Der er jo ikke nogen, der står op om morgenen og siger, i dag vil jeg ødelægge livet for mit barn. Det er jo ikke sådan, vi tænker. Det skyldes udelukkende, at vi ikke er opmærksomme og bevidste omkring, hvad vores handlinger betyder for barnets dannelse af selvbillede. Og en helt grundlæggende ting, det er den måde, vi opdrager på. Der er rigtig, rigtig mange, der benytter sig af det, man kalder betinget kærlighed. Det er den mest almindelige og mest brugte måde at opdrage på. Og hvis ikke du sådan lige umiddelbart kan forholde dig til, hvad det egentlig er, jamen så er det jo, at du skal gøre noget på en bestemt måde. Altså barnet skal gøre noget på en bestemt måde, for at få kærlighed. Og så kan det godt være, at du tænker, nej, men sådan gør vi da ikke. Men har du nogensinde kommet til, når du skulle hente dit barn i institutionen for eksempel, kom til at sige, hvis ikke du kommer nu, så går mor, eller så går far. Fordi I har travlt, I skal afsted, og det er jo sådan, man siger. Og det virker. I får lille Peter til at komme. Men hvorfor er det, at lille Peter kommer? Jamen det gør han jo, fordi hans største angst, det er at blive forladt. Et barn bliver kun født med 3 ligesom grundlæggende angst. Og det er netop angsten for at blive forladt. Og angsten for at miste kærlighed. Og så den sidste, angsten for høje lyde, fordi det er jo også en, der er med til at holde os sikre, at vi automatisk bliver bange for høje lyde, så vi ligesom passer på. Men ellers er der altså angsten for at miste kærlighed, eller ikke få kærlighed, og så angsten for at blive forladt. Som er det, der virkelig styrer vores måde at tænke på, fra helt nyfødt og op. Alle andre angst og tvivl, det er tillært i resten af vores liv. Men som sagt, betinget kærlighed, det er den mest anvendte måde at opdrage på, fordi den virker. Men fordi at det er noget mange gør det som er rigtigt. Hvis du kører ud af motorvejen, og I alle sammen kører hurtigere, end der står på den tilladte hastighedsskilt. Hvis politiet stopper dig, og du siger, at de andre kørte også for hurtigt, slipper du så for din bøde? Nej vel? Det gør det jo ikke mere rigtigt, at alle andre også gør det. Det, der er det vigtige, det er, at du forstår, hvor alvorlige og voldsomme konsekvenser den handling har på barnets udvikling af selvværdet og selvbilledet. Og begynder at ændre det. Og det er jo netop fordi, vi ikke ser konsekvenserne med det samme af vores handlinger, at vi tillader at fortsætte. Og så hører vi andre gøre det, så er det jo nok sådan, man gør. Og ikke mindst fordi det virker. Du får jo dit barn til at gøre, hvad det er, du ønsker, det skal gøre. Så jeg vil virkelig, virkelig opfordre dig til at være opmærksom på, hvordan du taler til dit barn. For ønsker du netop at bryde det mønster, bryde
den måde, det har været på i din familie, den måde, der er blevet talt til hinanden på, og måske stadigvæk tales på. Hvis ikke du spiser op nu, så går mormor, eller så kører morfar, eller det er jo også, altså det er jo med til at påvirke det lille barns liv. Og det vil sige, at det her barn så som voksen vil sidde med nogle opfattelser og oplevelser af, at jeg skal gøre noget på en bestemt måde for at være god nok. Jeg skal gøre noget på en bestemt måde for at blive elsket. Og når man lever med det fokus og med den tanke og helt grundlæggende holdning og tro om sig selv, at jeg kun er noget værd i kraft af det, jeg gør og det, jeg kan, så lever vi jo ikke vores eget liv. Så lever vi et liv, hvor vi hele tiden tager hensyn til, hvad man andre gerne vil have. Og det er jo umuligt at opfylde det, og det vil sige, at du vil aldrig nogensinde leve det, jeg kalder et rigt liv. Så tag en beslutning om, at du vil bryde den arv. Følg med i min videoserie, så du kan få endnu mere information. Sørg for at tilmelde dig vores nyhedsbreve, så du også har mulighed for der at blive inspireret og motiveret. Forstå, at du har muligheden for at ændre, men det kræver altså, at du tager ansvaret, fordi det er dit ansvar, og du kan ændre det. Du kan ændre livet, både for dig selv, men også for dine børn og for dine børnebørn. Så tag det ansvar, det er dit liv, og så sørg for at leve det rigt og leve det helt. Og jeg glæder mig allerede til at skulle dele endnu mere, for jeg synes jo, at de her videoer er alt for korte. Men du kan så bare glæde dig til den næste i serien, der kommer. Husk nu endelig, at du kan følge os på vores YouTube-kanal, og som sagt, du kan tilmelde dig nyhedsbrevene på vores hjemmeside, og inde på vores hjemmeside, der ligger de her videoer også til fri afbenyttelse. Og i rulleteksten, det må så blive her, i rulleteksten efter videoen her, så har du alle informationerne med link til hjemmeside og det hele. Så jeg vil bare sige, at jeg glæder mig som sagt rigtig meget til at dele endnu mere af min store viden og erfaring næste gang. Fortsat rigtig god dag og på gensyn.